Ja, der er gang i klarinetten. Nogen svinger med rumpetten. Folk er vilde, når Sofie danser go-go. Vi går næsten altid hjem hver for sig. Det kan jeg godt forstå. Vi bliver smule fulde. Flest hører med andres mening, selvom det er dem, der står for skål. Ja, der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. I'm just, if you can, fall in love with a stupid man. Men du er en rullesten, og du er ikke nok i en. Og derfor må du gå din egen vej.